personligt tv eller upersonligt tv, så vælger jeg da klart personligt tv. For så bestemmer man selv. Nemlig. Med Wow's stor tv-pakke får du ikke bare masser af fede tv-kanaler. Du får også personligt tv, så du kan se tv on demand fra blandt andet TV2 Film, leje film med fjernbetjening og se wow.tv på computer eller iPad. Bestil Wow 3 og få personligt tv, hvor du selv sammensætter dine tv-oplevelser med tv on demand, Wow Bio og start forfra. Kun 449 per måned de første 6 måneder. Se om du kan få Wow på wow.dk eller hos dit lokale energiselskab. Wow. Fremtiden fås nu.